Ej, de er gode til det. Ej, ja. Ja, ja. Og vi har en teknisk udhæld her. 1, 2, 3, højre! Venstre! Højre! 1, 2, 3! Hallo, hvad sker der? Venstre, venstre! Ja, den er knækket, du må af! Sådan, så er det en ny tur. Højre, venstre, højre, For helvede! Mikkel, kom nu! Og der er gået 1 minut. Og det skal der siden lige gå til 2. Hvad synes du om din hånd?